Så vi i en elektronikbutik for at finde nogle høretelefoner til Kumi, hun kan bruge, når hun løber. Og ja, det er svært. Jeg er ikke at finde, men at vælge, fordi at, som alt andet i Japan, når man skal købe ind, så er der sindssygt meget at vælge med. Og I kan prøve at se. Det her er høretelefoner. Sektionen. Ja, hvad skal man vælge? Det fortsætter herovre. Så ved jeg ikke, om der er flere. Det er der nok ikke. Det håber jeg ikke, fordi vi kan ikke bestemme os. Og nu er Kumi forsvundet igen. Hun er først blevet klippet. Skal jeg? Har du valgt noget? Du har valgt det på løbet. Det er lidt og vigtigt, det er højt der. Ja, det kan man se. Det er ikke nemt at vælge. Men til gengæld er det meget.